Hej alle sammen, velkommen til den her video. Så i dag, der skal vi lige gå i gang med sådan en ny slags serie, eller sådan, jeg vil gå i gang med. Og det er, at jeg vil slå rekorder med løb herinde. Og i dag, der vil jeg prøve at slå min rekord i stiff sleep, så det, ja, det håber jeg egentlig bare, jeg kan klare. Så jeg tænker egentlig bare, at vi skal komme i gang med den her video. Det var ikke sådan en lang video, men vi fik slået en rekord, og det var mega fedt. Ja, jeg kunne ikke filme så meget. Eller jo, jeg fik kørt et par runder og sådan noget. Og så tænkte jeg, at jeg ville prøve at tage en runde uden. Og det, jeg var meget hurtig der uden at filme. Så jeg filmede først lige til sidst. Men ja, det var altså den her video. Jeg håber, I kunne lide den, og jeg håber, I glæder til næste. Hvor vi prøver at slå en anden rekord i et eller andet løb. Så ja, vi ses sådan set bare i næste video. Hej hej!